times like these, dark times, it can bring people together. Take my hand. And they can tear them apart. These girls, they're gonna kill me, Harry. Du skal ind og se Harry Potter. Godt gættet. Hvorfor er du så stor Harry Potter-fan? Hvordan kan det vide, hvor stor Harry Potter-fan jeg er? Det ved jeg ikke. Ellers ville du vel ikke være her. Jeg synes faktisk, det er ret fedt. Men jeg har kun set de 3 første film, så jeg er lidt i vildrede. Jeg har fået en masse navne på vejen herinde af børnene, som jeg har glemt igen. Ja, men er det børnene, der hiver herind, eller er det dig, der hiver børnene ind? Det er mig, der hedder børnene ind. Nej, de er meget store fans også. Men glæder du dig? Jeg glæder mig rigtig meget. Jeg er super glad. Altså, det er teknisk er det rigtig, rigtig godt lavet. Hvad er det, der imponerer dig mest? Det er teknikken, altså special effects og de tricks, de bruger. Det ser jo din genre jo også nærmest. Jeg vil sige, jeg har stadigvæk en lille spring endnu for at komme op på det der niveau. Ser du frem til? Ja, for helvede. This place has known magic. Very dark. Very powerful. This time, I cannot hope to destroy it alone. Er du kæmpe stor Harry Potter-fan? Fordi jeg ved, du er tegneseriefan, men hvad betyder Harry Potter for dig? Jamen, jeg synes, at filmen er forholdsvis vellykket, men altså, jeg er klart mere fan af bøgerne. Jeg har læst alle bøgerne. Har du set alle filmene så? Ja, hvad? Har du set alle filmene også så? Ja, det har jeg også, altså indtil nu. Ja. Men altså, de bliver også sværere og sværere at filmatisere, fordi bøgerne bliver bedre og bedre. Altså 5'eren, den sidste film, 5'eren og så 6'eren her, det er klart de bedste af dem. Men tror du, det har noget at gøre med, at de første 3 har været meget mere fikseret mod de lidt yngre publikum, og de sidste er blevet lidt mere voksne også, som karakteren også bliver voksne? Det er nok, altså den første bog, altså da jeg læste det, altså den havde jeg meget svært. Den synes jeg var meget, jeg havde sådan, at det steg og steg for hver bog. Synes jeg, hvor god den var. Og da jeg kom til 5'eren og 6'eren, synes jeg, de var decideret fremragende. Altså, der er de. Og det er det samme med filmen så også indtil videre, at de gror på en? Nej, altså jeg synes, at jeg så 5'eren, det tror jeg i New York, da den kom frem, og jeg synes 5'eren er den ringeste af filmen. Okay. Fordi at det bliver også større og større bøgerne, ikke? Det vil sige, at det bliver mere, altså, de bliver mere highlights. Og man kan sige, at 5'eren er en fantastisk satire. Altså det er den største af alle bøgerne, sådan rent satirisk. Og det kom ikke rigtig med i filmen. Altså hvor pissehård satire det er, 5'eren. Og 6'eren, det er klart den mørkeste af den. Nu er jeg meget spændt på, hvor meget det lykkes. Hvad ser du så mest frem til på den her film? Er det historien, er det effekterne, eller hvad er det præcis der? Altså jeg håber, jeg håber, den er mere lykkedes end, altså. Men altså, jeg tvivler på, at de gør det på 2,5 timer, for det er en stor bog på en 600-700 sider, ikke? Altså, men du glæder dig til den? Ja, jeg glæder mig til den. Det gør jeg. This year, Voldemort has chosen Draco Malfoy for a mission. Evil will pass through from their world into our own. These are mad times we live in, mad! And the darkest hour, this is beyond anything I imagined, is upon us all. In my life, I've seen things that are truly horrific. Now I know you will see worse. Jim, jeg ved, du er kæmpe stor Harry Potter-fan. Hvad er det, du ser så, der er så specielt ved Harry Potter? Jamen, det der er fantastisk ved J.K. Rowlings historie er, at hun er ikke nogen stor historiefortæller, men hun er en sindssygt dygtig forfatter til at lave sådan noget personkarakteristik, så vi kan jo alle sammen genkende de her personer, der er i Harry Potter, og vi kan genkende, at vi er blevet drillet og mobbet og alle sådan nogle ting, så det er det, hun kan, og det er det, der gør historien så god. Synes du, de er vellykket som film også? Så, ja, sindssygt. De første, der var det jo talemalerier og sådan noget børnefilm, og nu er det bare blevet totalt vild action jo. Du siger, at du kan genkende dig selv i nogle karakterer. Hvem genkender du dig selv mest i? Så? Men jeg tror, jeg genkender mig mest i Harry Potter, og det tror jeg, der er mange, der gør. Det der med at blive mobbet og være udstødt, men så egentlig være den, der i sidste ende knocker de andre oven i hovedet. Men var du selv
Blev du selv mobbet? Nej, jeg var den, der blev mobbet allermest i hele verden, tror jeg. Og indtil jeg så Harry Potter, så troede jeg ikke, der var nogen, der var mere mobbet, end jeg var. Så Harry og jeg har også taget Harry-brillen på i dag. Vi bonder. Ja. Hvad ser du rigtig meget frem til i den her film? Jamen, jeg ser frem til en rigtig god historie, fordi jeg har set, at den har fået sindssygt mange stjerner, og at den bliver beskrevet som et fantastisk mesterværk. Og det er jo gået hen og blevet stor filmkunst, hvor det i starten bare var hyggefilm, så er det fantastiske film. Og de er også blevet mere voksne i det også. Voksne og mørke, og jeg vil ikke tage mine børn med ind og se. Det er helt sikkert. Laura, hvad er det, der er så fascinerende med Harry Potter? Men hele det univers, hun har skabt, tror jeg, forfatteren. Det er enormt, jeg synes, det er enormt originalt, og det giver nogle rigtig, rigtig gode værdier. Det har nogle gode værdier, som jeg synes, at det er godt, at børn og unge får. Nu har jeg hørt andre sige, at der er mange, der genkender sig selv i Harry Potter-fortællingerne. Hvis du skulle genkende dig med nogen af dem, hvem skulle det så være? Jeg tror, jeg har lidt af dem alle sammen. Lidt af de tre hovedpersoner, det er også det, der er så fint. You're the chosen one, Harry. You have to realize who you are. Without you, would leave the fate of our world to chance. You have no choice. Harry, no! You must not fail. It's over. Been in all of the 6 movies up until now. How are you dealing with the Harry Potter hype? I know it's strange. I think when we're filming, we're in the middle of this bubble and it's all going on around us, and it's only till we bring out the films and we see all the fans, you really realise how international it's grown. So it's quite surreal, really. I don't think you can ever become accustomed to it. Yeah, I think it's exciting as well to to travel to different cities and different countries. You realise it's not just British fans that we're used to. It's kind of across Europe, America, Asia. It's amazing. How are you dealing with the whole Harry Potter hype? You've been in the last 2 movies now, right? 2 years now. I mean, you just have to remember why you did the audition in the first place. Because I came on it as a fan, so I will never see it as a film project. It's always going to be because it's something I love. It wasn't just my agent rang me up and said, "Here's a film." I just feel really loyal to these films. So enjoying it so far? Yeah, definitely. Yeah. This is fun, but it's really about when you get to do the stories. What did you like about the movie production on the last movie? What did I like in the? Yeah, what was interesting about the last movie? What was special about this last movie that you made? Yeah, I found that it was more character focused. Like they had more time to play with the characters rather than before. It was all just plot. This time they're talking. They're messing with Ron and Hermione and Lavender. There's all these mind games and there's Quidditch, and that's kind of fun. So there's a light side to it as well. I enjoyed that. Warner Brothers Pictures. Tilly! Artis! Temples! I have to do this. Fight back, you coward! Fight back!